kigger på i køkkenet. Humpty, sikke en dejlig døs. Hun skal passe på, når far er løs. Humpty, sikke en cigar. Emmer jeg der kunne altså tænke hende par. Humpty, han står på klem. Sæder hårdt, for der er noget jeg har glemt. Humpty, hvad skal jeg nu sige? Skal det være os to, var min pige? Den er fin, prøv et grin. Jeg tror den er god. Her venter det der lød. Den var Kai og Nikolaj, der stod og kiggede på med en shark i de stod. Humpty, sikke nogen Kai. Stigen den var fin, men nu var jeg til krig. Kai og Kurt og lange Nikolaj, de skal nemlig altid drille mig. Ebbe, tror du stadig den er god? Ebbe, for hun strøg med smukke bo. Der er søster. Så bliver jeg glad. Jeg svarer ham lidt kort, da jeg sagde, hør. Din hund kommer nok i himlen, når den dør. Det var sent, og jeg skulle køre hjem. Da jeg satte i bilen, tænkte jeg på manden igen. Hej du spillemand, vil du sige mig med det samme?